Hej og velkommen til den 8. udsendelse af TV RAF I dag skal vi tale om det om at give kritik, modtage kritik og reagere på kritik Hvor god er man til det? Ja yeah. Og æh, Bibelen siger sådan her æh, I rette sæt ikke en tobe, for så vil han have dig for det Så æh, hvis du ikke modtager noget kritik, så er der to muligheder Du er perfekt Eller folk synes du er en tobe og de gider ikke bruge deres krudt og energi på at i rette selv dig. Så øh, hvis du øh, tager imod kritikken gang imellem, og, øh, så, øh, så, er du på rette vej. Fordi nu øh, er den kritik, jeg taler om her, det er konstruktiv kritik. Det er ikke det, vi svinede til. Det er... Øh, og det, det, kan jo godt være, at nogen de, de, ønsker at give det konstruktivt, men de ender med at svine folk til eller at flippe ud, fordi de, de, får ikke sagt det på en pæn måde. Så øh, en af de måder du skal sige det på Det er at sige det pænt sige det, sige det med kærlighed Sige det i ydmyghed Og ikke for at være arrogant Eller for at lyde bedrevidende men, men sige det på en pæn måde Og den person der så hører det Kan så vælge at tage imod det Ved at øh, På flere forskellige måder De kan tage imod det ved at eksplodere fuldstændigt Og gå fuldstændig i flæsket på dig Eller de kan tage imod det og sige Ja okay ja det er fint Og så gør de ikke mere ved det eller de kan faktisk tage det til sig og, og måske blive bedrøvet, men, øh, men øh, i sidste ende så, øh, så ved de det sandt, og så prøver de at gøre noget ved det. Og øh, der findes jo flere måder, flere øh, emner eller aspekter af kritik på flere områder. Det kan være ens arbejde, det kan være ens personlighed, det kan være ens, øh, ens måde at være på, øh, og der alt sammen har noget, noget at gøre. Og det er måske nemmere at og øh, tage imod den, hvis det har noget med ens arbejde at gøre, fordi så kan man blive bedre til det, men hvis det er ens personlighed, man bliver, man, man bliver kritiseret på, så kan det være, at man føler sig angrebet og tager forsvarspositioner op, og øh, ja, det, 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 er faktisk det, der sker i mange ægteskaber, det er, det er, at når man kommer op og diskuterer mellem hinanden, så får man en forsvarsposition op, så kan man slet ikke tage imod det er det samme. Og, øh, og det ender tit med at man siger Hey du gør altid og altid sådan og sådan Og, øh, og det er jo ikke sandt for det gør man ikke Men det, det det der kommer ud Så det skal man passe på med Det ord altid Ja øhm, yeah. Det tror jeg det er det Så øh, Jeg håber du kunne bruge det til noget Kan du have det godt Hej